Misundelse forklædt som bekymring. Hvordan identificere subtile tegn? Hvordan beskytte selv åndelig uden at miste venligheden? Det findes en sandhed, som forliger og indse. Ikke al bekymring er ægte omsorg. Nogle gange er det, som virker som råd, bare misundelse, forklædt som gode intentioner. Og det gør vondt, specielt når det kommer fra nogen, som står dig nær. Det store valget i voksenlivet er ikke at undgå denne type mennesker. Det er at lære at genkende tegnene, uden at miste essensen din. Misundelse kommer næsten aldrig og siger, jeg takler ikke successen din. Nej, den kommer forsigtig, fuld af, jeg vil bare det bedste for dig. Men læg mærke til, bag de søde ordene ligger et ubehag, når du vokser, når du tjener mere penge, når du ændrer vanene dine og begynder at blomstre. Det er subtilt. Det er den komplimenten, som ender med kritik. Det er spørgsmålet, som virker som nysgerrighed, men høres ud som en undersøgelse. Fejlen mange gode mennesker gør, er at tro, at det at identificere misundelse er synonymt med at blive mistænksom. Det er det ikke. Det er modenhed. Det er at forstå, at ethvert valg har en konsekvens, inkluderet valget om at dele planene dine med hvem som helst. Ikke alle fejrer sejren din. Nogen smiler kanskje til og med, men de håber, du snubler. Åndeligt set handler ikke beskyttelse om at bygge mure, det handler om at styrke fundamenter. De, som bygger et solidt hus, trænger ikke at frygte vinden. Sandheden er, at tro og dømmekraft går hånd i hånd. Det er meningsløst at bede om velstand, og derefter opretholde vanen med at dele projektene dine med de, som ikke har plantet noget ved siden af dig. Og her er noget vigtigt. Du trænger ikke at slutte at være god for at være klok. Det kraftigste valget er ikke at forhærde hjertet dit, men at justere afstanden din. For når du forstår de subtile tegnene, undgår du mange emotionelle, økonomiske og åndelige fejl. Og det er akkurat det, en person, som hedder Durvalina, begyndte at indse. Durvalina var 55 år gammel, hænderne præget af arbejde og en fred i øjnene, som ingen penge kunne købe. Hun boede på et enkelt sted, et af de stederne, der dagen begynder, før solen står op og slutter, når kroppen ikke længere tåler den. Livet hendes var ikke luksuriøst, men det var et resultat af et bevist valg. At arbejde med værdighed og opretholde vanen med at bede og aldrig at stole på flaks. Og denne kombinationen havde en konsekvens, fredelig velstand. Hun opfostrede mælkegejder, lavede håndlagte oster og til og med af folk fra regionen, som kom for at søge velsignelse. Hun havde ingen markedsføring, ingen sociale medier, men hun havde sandhed i det, hun gjorde det. Og min ven, sandhed opretholder et rygte bedre end nogen betalt reklame. Pengene, som kom ind, var ikke overdrevne, men det var nok fordi de kom rent, de kom fra hardt arbejde. Det mærkelige er, at Durvalina aldrig prøvede at bevise noget for nogen. Vanen hendes var enkel: at stå op tidligt, tage vare på dyrene, organisere regningene og være taknemmelig. De, som forstår velstand, ved, at det ikke bare handler om at tjene penge. Det handler om daglig disciplin. En vanlig fejl er at tro, at succes dukker op pludselig. Det gør den ikke. Den bygges i stilhed. Hun sparte deler af det, hun tjente, investerede i at forbedre indhegningen og planlagde at købe 2 guider til. Små valg, som lagt sammen, gav store konsekvenser. Det er som at bestemme for at spare 10% af det, du modtager hver måned. Det virker lidt i starten, men over årene bliver det tryghed. Velstand er ikke et mirakel. Det er konsistens. Men det er noget, næsten ingen fortæller dig. Når nogen begynder at høste frugtene af sin egen indsats, tiltrækker det uundgåelig opmærksomhed. Og ikke alle blik, som observerer, er beundrende. Nogen sammenligner, andre beregner. Og det var, da Durvalinas stille liv begyndte at afsløre en side, hun endnu ikke havde lært at se. Fremvæksten af tegn på misundelse. Det var vældig subtilt i starten. En kommentar her, en anden der. Du jobber for mye, dette er ikke et liv. Det høres ud som omsorg, ikke sandt? Men det er en stille sandhed. De, som virkelig bryr sig, tilbyder hjælp, ikke modløshed. Og Durvalina begyndte at føle, at det var noget mærkeligt i disse ordene.
Det var ikke råd, det var skjult ubehag. Så kom spørgsmålene. Hvor mye tjener du på de ostene? Har du spart nok penge endnu? Og stille spørgsmål er ikke en synd, selvfølgelig ikke, men for mange spørgsmål afslører intention. Når nogen viser overdreven interesse for indtægtene dine, planene dine, dit næste steg, er det kanskje ikke nysgerrighed, det kan være spejding. Og al spejding har konsekvenser. Durvalinas fejl var at svare på alt med uskylden til en, som tror, alle er begejstret sammen med hende. Hun snakkede om investeringer, køb af guider og planer om at udvide produktionen. Men ikke al information trænger at deles. At vælge at snakke for mye kan koste dig fred. Og fred kan ikke købes for penge. Sammenligninger opstår også. Den og den lager ost og tjener ikke alt det der. Men du var heldig med de guidene. At bagatellisere indsats er en vanlig vane for de, som ikke vil indrømme sin egen mangel på disciplin. Det er lettere at kalde det flaks, end at anerkende dedikation. Men denne bagatellisering prøver gradvis at undergrave sandheden om din fortjeneste. Og så dukkede blikkene op. Det blikket, som måler, som kalkulerer, som vejer, hvad du har. Det er ikke let at lægge mærke til i starten, men når du begynder at vokse, når valgene dine begynder at generere positive konsekvenser, forandrer noget se i atmosfæren. Og det var på en tilsyneladende vanlig morgen, at denne atmosfæren tog konkret form. Den udløsende hændelsen Estrella var Durvalinas bedste guide. Stærk, sund og produktiv. Hun gav næsten 3 liter mælk om dagen, noget, som direkte påvirkede den ukendelige indtægten. Da hun dukkede op falden i indhegningen, svag og ude af stand til at rejse sig, frøs Durvalinas hjerte til. Det gav ikke mening. Kvælden før havde alt været normalt. Fortvivlelse er menneskelig, men med den kom noget mærkeligt. Før Durvalina i det hele taget forstod, hvad som skete, dukkede naboen Gildette op med et hjemmemiddel i hænderne. Jeg vidste, at dette kom til at ske. Den frasen gentog sig. Hvordan kunne nogen vite? Kundskab eller forventning? Det er en vanskelig sandhed at svælge. Nogle mennesker tåler ikke at se konsistens give resultater. Når valgene deres begynder at generere velstand, vil kanskje nogen have kvælt. Ikke fordi de trænger pengene dine, men fordi de trænger at lindre sit eget ubehag. Og det er en stille konsekvens af vækst. Durvalina tilbragte natten med at tænke. Hun huskede kommentarerne, spørgsmålene, sammenligningene. Hun koblede sammen punktene. Kanskje fejlen hendes ikke fungerede for mye. Kanskje den delte for mye. Ikke alle, som fejrer præstationen, hendes vil, at hun skal fortsætte. Det var der, i den tidlige morgen med refleksion, at det første frøet til dømmekraft blev født. Det handlede ikke om at skylde på nogen. Det handlede om at se virkeligheden. Og når sandheden begynder at blive klar, føler vi 2 ting samtidig. Frygt og frigøring. Derfor bestemte hun sig dagen efter for at opsøge nogen, som forstod mennesker, som få andre. Jagten på visdom gudfar Otasilio var en af de mændene, som snakker lidt, men når de gør det, traf de spikeren på hovedet. 70 år på rejsefod, lærer mere end nogen dyrbog. Han lyttede til alt i stilhed. Han afbrød ikke. For nogle gange begynder den bedste vejledningen med at lytte. Da hun var færdig, kom han med en enkel analogi. Folk er som muldyr i en flok. Det findes de, som drar med, og det findes de, som biter de andre, når de ser bedre græs. Enkel, direkte og fuld af sandhed. Misundelse råber ikke. Den biter stille. Han forklarede, at fejlen ikke var at lykkes, og heller ikke at tjene penge med værdighed. Fejlen var at ignorere tegnene. Et hvert valg for vækst får konsekvenser, inkluderet eksponering. Den, som klatrer et trin på stien, begynder at blive set fra en anden vinkel. Otasilio gjorde noget stærkt klart. Det er ikke en synd at have dømmekraft. Spiritualitet er ikke naivitet. At have tro betyder ikke at lukke øjnene for virkeligheden. Tværtimod åbner moden tro øjnene dine. Og så begyndte han at liste op klare tegn, som Durvalina aldrig havde organiseret i tankene sine. Det var som at slå på et lys i et mørkt rum. Og det han afslørte var så praktisk, at hvem som helst kunne bruge det. De 5 tegnene på misundelse. Første tegn. Falsk bekymring.
Når nogen insisterer på, at du vil blive slitten og vil blive frustreret, vil miste alt, kan det virke som bekymring, men det bærer med negativ energi. Sandheden er, at de, som støtter dig, opmuntrer til vækst, ikke tilbagegang. For det andre, alt for påtrængende spørgsmål. Overdreven interesse for pengene dine, planene dine, strategierne dine. Og stille spørgsmål er ikke problemet. Det er den repeterende og målrettede vanen, som afslører intention. For det tredje, minimering. Det var flaks. Det var en anbefaling. Det var tilfældighed. Dette forringer din fortjeneste. Og når nogen nedtoner indsatsen din, prøver de at forringe værdien din. Fejlen her ville være at acceptere denne fortællingen. For det fjerde, konstant sammenligning. Og sætte dig side om side med nogen for at svække præstationen din. Alle valg har kontekst, men misundelse ignorerer det. Den ønsker bare at skabe ubehag. For det femte, skjult glæde over snublet dit. Personen dukker op for rask, når noget går galt. Klar råd, klar løsning, et mærkeligt glimt i øjet. Og det er her den vigtigste delen kommer ind. Hvordan beskytte dig selv, uden at blive til stein. De 4 principperne for åndelig beskyttelse, Seu og Tassilo, afslørte så noget, som er værd mere end masse penge spart. Ægte beskyttelse begynder i stilhed. Ikke alt trænger at fortælles. Planer, som deles for tidligt, er modtagelige for forstyrrelser. Det er en stærk sandhed her. Drømmer vokser bedst i mørket som trærøtter. Fejlen er at afsløre frø før tiden. Det første princippet var kloktavshed. Når man blev spurgt om indtægt, var det nok at sige, jeg klarer mig, tak Gud. Enkelt, elegant, ingen detaljer. Dette valget ændrer resultatet af samtaler. Du lyver ikke, men du giver dem heller ikke ammunition. De eneste, som trænger at vide tallene dine, er regnskabsbogen din, ikke naboene. Det andre princippet var daglig bøn. Før enhver forhandling, før man tæller penge, før man begynder at jobbe. At skabe vanen med at overgive dagen til Gud genererer indre balance. Og indre balance reducerer reaktivitet. Tro forhindrer ikke problemer, men den styrker beslutsomhed. Det tredje princippet var dømmekraft uden at dømme. Og genkende mønstre uden at angribe folk. Det er åndelig modenhed. Du trænger ikke at hate for at beskytte dig selv. Bare sæt grænser. Sandheden er, at strategisk distance undgår unødvendige emotionelle konsekvenser. Og det fjerde princippet var strategisk generøsitet. At være god, men ikke naiv. Og tilbyde en gæst af venlighed, men ikke afsløre strategien din. Valget her er kraftfuldt. Du opretholder essensen din, men styrker forsvaret dit. Og det var netop dette forsvaret, som snart skulle blive sat på prøve. Den store konflikten, da Gildette indså, at hun ikke længere kunne udvinde information, ændrede hun strategi. Hvis hun ikke fik tilgang til planene, ville hun angribe omdømmet. Rygter begyndte at sprede sig om ostenes hygiene. Et direkte angreb på pengenes kilde. Og omdømme, ved du, bygges op over år og blækner på dejer. Nyheden traf Durvalina som et slag i magen. Hendes første impuls var at reagere. Og forsvare, se og konfrontere og bevise sandheden med dokumenter. Men impulsive reaktioner giver ofte konsekvenser, som er større end selve problemet. Og der lå et afgørende valg. Den vanligste fejlen i møde med uretfærdighed er at svare med samme mønt. Men dette giver næring til cyklusen. De, som spreder tvivl, vil have støj. De vil have spænding. De vil have slitage. Og slitage stjæler energi, som burde været investeret i arbejde. Durvalina følte sinde selvfølgelig. Det ville være hyklersk at sige, at hun ikke gjorde det. Men hun pustede. Hun huskede vanen med morgenbøn. Hun huskede, at enhver forhastet handling har varige konsekvenser. Og hun bestemte sig for at gøre noget, som var kontraintuitivt. Hun valgte at ikke reagere med et angreb. Hun valgte at fortsætte at jobbe med fortræffelighed. Men denne afgørelsen virkede rolig på udsiden. Men indvendigt var det en stille kamp. Og det er her responsen, som få har mod til at anvende, kommer ind. Den strategiske responsen. I stedet for konfrontation valgte hun konsistens. Hun fortsatte at producere ostene til samme standard.
Hun organiserede certificeringer. Hun forbedrede processerne yderligere. Når nogen spurgte, viste hun roligt dokumenterne. Ingen dramatik. Ingen teatralsk opførsel. Sandheden er, at tillid ikke påtvinges, den bygges. Og den genopbygges over tid. Det er en sjælden vane at opretholde fortræffelighed, selv når ingen ser på. Mange giver op efter det første økonomiske tapet. Det gjorde ikke hun. Han mødte Gildette på gaden dager senere. Han kunne have vendt ansigtet bort. Han kunne have angrebet. Men han tilbød hende lidt fersk ost. Strategisk generøsitet i praksis. Venlighed som afvæbner, men ikke afslører sig selv. Denne holdning var forvirrende, fordi misundelse forventer en aggressiv reaktion eller underkastelse. Den forventer ikke balance, og når den ikke møder emotionel modstand, mister den styrke. Ethvert modent valg genererer en uventet konsekvens. Men ikke tro, det var let. Nogle klienter drev bort, og det er her den delen, som skiller de stærke fra de svage, kommer ind, hvordan man skal håndtere midlertidige tab, uden at forlade principperne sine konsekvenser. Ja, hun mistede nogle klienter. Den ukendelige indtægten hendes gik ned. Det gjorde vondt. Ikke romantisere det. Tab er tab. Men det er en sandhed, som forstår. Økonomisk tab kan være midlertidig. Tab af karakter er ikke det. Hun beholdt vanen med kvalitet. Hun forbedrede kundeservicen yderligere. Hun lagde små smagsprøver. Hun investerede i tillid. Små valg, som giver store konsekvenser over tid. De loyale kunderne beholdtes. Nye kom gennem henvisninger fra de, som havde prøvet og stolt på selskabet. Omdømmet blev genopbygget. Ikke med roping, men med konsistens. Og konsistens er værd mere end en kortvarig eksplosion. Fejlen ville have været at give op eller at deltage i ærekrænkelsesspillet. Men modenhed handler om at fortsætte at plante selv, når indhøstningen tager tid. Dette gælder penge, forhold og åndelig vækst. Og i den processen forandrede noget se ind i hende. Det handlede ikke længere bare om at beskytte virksomheden. Det handlede om at beskytte hjertet hendes. For det er en hårfin grænse mellem at skærme sig selv og at blive forhærdet. Emotionelt klimaks Durvalina indså, at hun let kunne stænge sig ude fra alle, bygge mure, mistillid til hvert blik. Men det valget ville få en alvorlig konsekvens, og miste letheden sin. Og lethed kan ikke købes for penge. Hun forstod forskellen mellem at beskytte sig selv og at stænge sig ned. At beskytte sig selv betyder at sætte grænser. At stænge sig ned betyder at blokere følelser. Den ene er født af visdom, den andre er frygt. Og frygt, når det bliver en vane, forurenser alt. At vogte hjertet dit betyder ikke at forhærde det. Det betyder at være mere selektiv med hvem, som får tilgang til din intimitet. Sandheden er enkel. Ikke alle trænger at vide om planene dine, men alle kan drage nytte af din uddannelse. Fejlen ville være at forvandle forsigtighed til kulde, og kulde tager på glæde. Hun bestemte sig for at forblive snil, men strategisk. Snil, men bevidst. Det var i denne balancen, at noget større end økonomisk velstand blev født. Åndelig modenhed. Og når modenheden kommer, slutter velstand at være en tilfældighed og bliver normen. Udfald måneder senere voksede virksomheden. Flere guider. Nye produkter. Mere penge kom ind, men nå ledsaget af dømmekraft. Velstanden hendes var ikke støjende. Den var stabil. Misundelse har ikke forsvundet fra verden. Den vil aldrig forsvinde. Det er en permanent sandhed. Men den kontrollerede ikke længere Durvalinas fred. Fordi fred er en indre afgørelse, ikke en ydre tilladelse. De 4 principperne har blivet en daglig vane. Klok, stilhed, konstant bøn, balanceret dømmekraft, strategisk gavmildhed. En kombination, som beskytter uden at forhærde. Et hvert beviste valg har givet positive konsekvenser. Det har ikke bare ført til økonomisk fremgang, men også følelsesmæssigt. Og det er den rigdom, som opretholder al anden rigdom. Og kanskje, mens du læser dette, indser du, at denne historien ikke bare handler om hende. Den handler også om dig, for til slut kommer det altid en tid for at bestemme sig for, om man skal reagere eller modnes. Sidste melding.
Det findes en farlig opfatning om, at det å være god betyder å være sårbar. Dette er en fejl. Sandheden er, at det er muligt at være god og klok samtidig. Venlighed uden dømmekraft avler smerte. Dømmekraft uden venlighed avler ensomhed. Sand tro er ikke naivitet. Det er styrke i tråd med bevidsthed. Når du skaber vanen med OB, reflekterer og filtrerer ordene dine, forandrer livet dit se, inkluderet forholdet dit til penge og velstand. Spørg dig selv, har du delt for mye? Har du reageret for raskt? Har du ladt eksterne kommentarer diktere følelserne dine? Alle valg har en konsekvens. Hvis noget i denne historien resonerer det med dig, er det kanskje på tide at justere grænser, justere vaner, justere holdningen din. Fordi vækst ikke bare handler om at tjene mere, det handler om at gøre færre emotionelle fejl. Når som du forstår tegnene og kender vejen, genstår spørgsmålet. Hvad vil du gøre med denne sandheden?